Plague? Plague? Jeg er herinde. Jeg sover. Du skal bare vide, at jeg kan lugte camembert i søvne. Det er blot et af mine mange talenter. Fedt, men der er ikke tid til at snakke ost. Plague, klørene ud! Hvorfor forlod jeg Manon? Det skulle jeg aldrig have gjort. Nej, Alia har ret. Hun er i gode hænder. Jeg må stole på hende. Jeg skal nok få jer ud! Lad os så skære den iskage ud! Eller ikke? Så er det plan B. Bare rolig. Det hele skal nok gå. Hvor er Marinette? Hun har ikke glemt dig, Manon. Hvordan kender du mit navn? Marinette fortalte mig det. Hun kommer lige straks, okay? Hey, isdronning. Hvorfor al den ballade? Kan du ikke finde nogen med din egen temperatur? Mit navn er ikke isdronning. Det er Stormy Weather. Hør her. Jeg har ikke rigtig lyst til at misse resten af dagen. Så kyl ned, og så glemmer vi det, okay? Jeg troede, at katte altid landede på benene. Tak, skønne Ladybug. Men der var styr på det. Ingen tid til din barnlige charme, Kat Noir. Men velbekomme. Vi forventer et kraftigt tordenvejr lige nu! Du har lige skaffet dig selv en kattekamp. Sort is! Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.